Emma, hun vil gerne vise, hvordan man står på hænder. Og falder langsomt ned igen. Står lidt i bro og lidt af hvert. Pis, siger hun. Det skal hun i hvert fald stå deroppe et stykke tid, siger hun. Jeg vidste ikke så god træning. Det kan man godt tænke. Tak for lort. Okay, jeg prøver lige på trampolinen. Hun prøver lige på trampolinen. Hvis jeg lige får lidt. Det går ikke særlig godt. Det var fint, Emma. Og vi siger tusind tak for Emma Ågaard. Smil til verden, så smiler verden igen. Det er et eller andet, hun